det er de der tre der, fordi de er så tæt på at være done. Ja. Ærøen. Hvorfor Ærøen? Fordi den så trænger så meget. Ja. Og så citronen, tror jeg. Ja, så du citronen. Tænker at omstikke Ærø, ingefær og jule? Den bliver rystet lidt rundt. Ja. Når det kommer til hjemmebryg, så er tålmodighed næsten altid ens bedste ven. Fordi det kan godt nogle gange være sådan lidt til den bitre side, eller have sådan lidt en mærkelig eftersmag. Men tit, hvis man bare sådan omstikker det et par gange, altså flytter det fra en flaske til en anden i virkeligheden bare, Så når det har fået lov at stå i kælderen i nogle måneder, så er nogle af de grimme toner ligesom bare sådan forsvundet. Og hvis man er ude efter et rigtig godt resultat, så skal man væbne sig med tålmodighed nok til at lade det stå i flere år.